Det eneste, der er med den, den har sådan en lidt sjov tendens til at stalke. Og det ved jeg ikke, om det er lige oppe i tidsånden, det der med at stalke, men jeg har sådan set min egen stalker-robot. Det, der tit sker, når man får en robot et eller andet sted, er, at man giver den et navn. Og det er sådan traditionelt noget, der er sket, fordi man egentlig godt vil menneskeliggøre den en lille smule. Robotterne, de skal udføre det, der hedder 3Ds. The dull, the dirty and the dangerous. Altså det kedelige, det beskidte og det farlige arbejde. Det skal vi i hvert fald som minimum overgive til robotterne. Det giver jo meget god mening. Så kan vi bruge tiden på noget andet. Den her, det er sådan en fin lille japansk sag, som kan nogle ting. Den kan køre rundt af sig selv og følge en rute og starte og stoppe og aflevere nogle varer. Musikken er jo rent faktisk en sikkerhedsting. Heldigvis så fløjter den også efter mig, når den ser mig. Så jeg ved, at den er der. Men det er jo også noget, den kan. Og det er jo sjovt. Og det er også brugbart faktisk. Fordi når du går rundt på et lager og skal plukke, eller du skal gå langt med en tung vare, så får du den bare op på den her, og så følger den efter dig derhen, hvor du skal, og så kan du tage varen af eller få noget andet gående. I modsætning til den der og næsten alle andre robotter, så kan den her rent faktisk godt tåle at køre udendørs. Personligt er jeg ret fascineret af den her robot, fordi den kan så mange ting, fordi den er så solid, og så selvfølgelig fordi den er til at komme til. Fordi det, lad os nu være ærlige, det er ikke den dyreste robot på markedet, men langt fra. Den giver bare så meget value for money, den her, så den er jeg rigtig glad for. Vi bliver alle sammen ældre, vi skal arbejde noget længere, vi må ikke løfte så meget, og alle de der ting, det kan vi jo afhjælpe ved at bruge robotter.